syd for Sundhavn er der en rigtig fin snorkellokalitet. Det er nemt at finde derhen, da der ligger en bunker fra 1. verdenskrig. Det er værd at gå op og kigge på bunkeren. Det var et forsvarsanlæg, hvor tyskerne kunne holde øje med Øresund og de tyske minefelter i området, og samtidig understøtte forpostbåde, som var stationeret i Øresund. Inde i bunkeren kan man se, at der har været et periskop, som man har kunne føre op igennem loftet og ud og holde øje med bådene. Går man op på toppen, er der en rigtig fin udkigspost derfra. Lige i området her var der to store kanoner, som hver kunne skyde ca. 10 km, altså helt over til den fynske kyst herfra. Op fra udkigsposten kan man se ned til snorkellokalitetens begyndelse, nede ved badebroen. Der kan man nemt gå i vandet og starte dykkerturen. Under vandet er der rigtig fint lige omkring badebroen. Der går ikke lang tid, før vi får øje på den første krabbe. Bag en tankbus dukker den frem. Og der er faktisk mange detaljer, man kan holde øje med krabber. Om efteråret er det især hannerne, der er helt op at køre. Her går den til angreb på mit kamera. Hunnerne derimod er meget mere sky. De sidder nedgravet. Man skal holde øje med to øjne, der stikker op over sandbunden. Tager man en finger, kan man få den op. De store hanner udkæmper drabelige kampe om at få lov til at parre sig med hunnerne. Selve parringen varer 48 timer, og her er der en stærk han, der har fået en hund. Hunden sidder med hovedet nedad, og hannen kan gå rundt med hunden på buen. Den går nemt hen over en søstjerne her. Krabberne skræmmer alt væk, der kommer ind på en vis afstand. Her er det en eremitkrebs, der bliver skræmt væk. Ved Øresund er der rigtig mange flotte søstjerner i forskellige farver. Søstjernen er en øjselsæder. Her er der en hel stak søstjerner, der har lagt sig oven på en død snegl. Også en krabbe bliver tiltrukken af duften af den døde snegl. Der opstår hård kamp om sneglen. To af søstjernerne laver den endelige armlægning. Og den stærkeste søstjerne får væltet den svageste om på ryggen og får fat i sneglen. Den svageste søstjerne ender på ryggen med alle fem arme strikkende op i luften og forsøger at få fat i bunden. Se, det er blå oplevelser.